Orangutang 5. Tag fat i rebene i hovedhøjde. Fasthold din front i samme retning og placer dine fødder i centerpunktet. Læn vægten frem og tilbage til den ene side og derefter til den anden side. Husk at holde godt fast med fingrene og lad nu kroppen svinge hele vejen rundt.